Jeg vil sige, det er meget svært for dem, der har tabt troen, at finde den igen. Ja. Det er da også logisk, fordi altså, hvis først du mister din familie og får ødelagt det, så er vejen mod at blive bitter, den er meget, meget nem. Ja. Så det kan man godt forstå, at der er nogen, der ender i. Og, det er jo, og på den måde er det også et eksempel på, hvorfor de regler, de er så forkerte, som de er. Fordi det jeg synes, der er problemet, det er, at det er jo vores egne statsborgere, som føler sig hjemmehørende i Danmark, har boet her i mange år, føler sig som danskere, er danskere også, når man kigger på passet. Og så fordi de har fundet en udenlandsk ægtefælle, så sætter man den ene regel op efter den anden. Og gør det umuligt for folk at bo i det land, de føler sig hjemme i. Og det er dem, der bliver udsat for det, og så bliver nødt til at flytte væk, eller bare får et forløb, hvor du er nødt til at bo 2 år i Sverige, før du så kan flytte ind igen, eller bliver nødt til at flytte til Thailand, USA, hvor det nu er et stykke tid, og så flytte tilbage. Mm. Jeg kan godt forstå, at de bliver bitre, fordi de har ikke gjort noget galt. Altså, du har ikke slået nogen ihjel, eller stjålet, eller nasset på statskassen. Du har ikke gjort andet, end at du har fundet en ægtefælle, hvor man så herinde har lavet den ene lov efter den anden, som skal gøre det besværligt at få lov at bo med den ægtefælle, eller tilhørende børn i Danmark. Hvad med ægtefællen, den udenlandske ægtefælle, som ikke er EU-borgeren for eksempel, hvordan må de ikke føle det? Hvordan tror du, at man skal få dem til at føle sig hjemme her, hvis man behandler dem på den måde? Det tror jeg ikke, man kommer til at føle sig hjemme. Og det er jo meget sjovt, fordi Venstre for eksempel, de siger Danmark for dem, der kan og vil. Så de siger, at vi vil gerne egentlig have folk til at føle sig hjemme, og de skal vælge Danmark til og vælge danskheden til og støtte vores grundlov og vores demokrati og lære dansk. Men så starter du lige med sådan en velkomstgave, med at det skal være enormt besværligt. Og hvordan er det, man tror, man skal få folk til at føle sig som en del af det danske samfund, når du starter med at blive trådt på på den måde? Og det værste, det er jo det her med, at det her samsurium af regler, en lang, lang liste af regler, det gør jo, at det er også fuldstændig umuligt at vide, hvad man skal gøre. Altså for eksempel, det aller værste, det er det her tilknytningskrav. Fordi tilknytning, hvad er det? Det er jo en følelse. Altså, hvad er det? Så når folk søger, så ved du ikke, hvad er det for et krav, du egentlig skal leve op til? Præcis. Og det gør det jo helt umuligt. Eksemplet her med min søn, hvor de jo siger 7 ud af 9 år i Danmark, på trods af, at han er født her, på trods af, at han kun taler dansk. Lige pludselig så siger de, at han er ikke tilknyttet nok. Han har ikke nok. Hvad betyder det? Altså, ja. Når jeg siger til Rikki, de siger, du ikke er dansk, så bliver han gal. Mm. Han siger, jamen, jeg er dansk. Ja. Jeg vil ikke være andet, sagde han. Ja. Han blev så gal, så han sagde, jeg har lyst til at banke Lars. Altså, en ting, jeg synes også, det er forkert for os voksne, som vi forstår mig ikke, men det der med børn. Ja. Altså, Hvis man er barn, og nu definerer jeg børn som folk under 18, jamen, altså, så bliver du det, hvor du bor. Ja. Altså det er jo noget mærkeligt noget at sige, at man ikke har tilknytning, når man er et barn, ikke? Så er du, altså, du er først ved at bygge din tilknytning op, ikke? Altså, det er jo noget mærkeligt noget, synes jeg. Altså, det var også derfor, jeg reagerede så kraftigt, som jeg gjorde, fordi det handler for mig mest af alt om vores søn. Han skal ikke miste sin mor. Moren er voksen, og hun kan måske forstå det nemmere, men han kan ikke forstå det. Og han reagerer kraftigt imod det, og det har rørt ham dybt, og vi ser det. Altså, næseblod alene, og han skreg i nat for eksempel. Selvom han godt ved, at nu har vi lidt tid, så han alligevel, selvom han er lettet, så ved han godt, at det ikke er overstået. Fordi han forstår det godt. Selvom han er 9 år, så forstår han meget mere, end vi aner. Han er meget følelsesmæssigt på højt niveau. Og det er børn jo. Så de føler mere, end vi gør. Altså, børn forstår meget mere, end man og det er det, der gør så ondt, ikke?
selv når de er som mine 1 og 4 år. Jamen det er jo... Altså når, jeg tænker på Kjeld for eksempel, Kjeldgaard Frederiksen, jamen, jeg kan slet ikke sætte mig ind i, hvordan kan man miste en, man elsker. Mener, alle de børn, som det går ud over, det er det, der gør, at jeg vil kæmpe for det her. Jeg stopper ikke. Jeg bliver ved. Så, det gør jeg også. Det gør vi. Ja. Du siger jo det. Det er egentlig lidt underligt. Nu har jeg været inde hos Andreas Steenberg for første gang på Christiansborg. Jeg snakkede med en masse politikere derinde. Jeg fik sat mit navn på landkortet derinde. Nu kender de mig. Men hvad fik jeg ud af det? Det er svært at sige. Men kampen er i hvert fald i gang. Andreas er med mig. Anni Mathiesen fra Venstre er faktisk med mig. Så der er der håb forude. Jeg håber bare, at jeg kan få fat i de politikere, som betyder noget. Og næste step, det må være udvalgene, som jeg har snakket om. Integrationsudvalget. Ja, vi må se, hvad der sker. Nu vil jeg i hvert fald hjem og slappe af. Det har været en lang dag. En rigtig lang dag.